I fredags løb det store tv-show Lys gennem byen af staben i Holebyhallen. Formålet var at samle penge ind til færdiggørelsen af juleudsmykningen i hovedgaden i Holeby. Det var Holebys Erhvervs- og Turistforening og Borgerforeningen, der stod for det store arrangement. Det indsamlede beløb blev på 58.000 kroner, og det vil sige, at det var 8.000 kroner over, hvad man havde forventet. Det var lokalnyhederne. Tak for i aften og på gensyn. Og hvad siger vi så, Lars? Ja, hvis du har fået fyret din løs, det op, så må ikke vi skulle slippe dyret løs. Jo, det synes jeg, vi skal. Yes. Vil du slippe hønnen? Klar? Og hønnen er god. Ja, vi kan fortælle, at hønnen i øjeblikket er i bevægelse og bevæger sig over mod nummer 13. Ja, klar. Du bestemmer selv, hvornår du vil slippe klatten. Og vi har en vinder. Clara har bestemt, at klatten skulle lægges på nummer 13. Tak til alle, som har set med og ringet ind, og tak til jer i salen. Det har ikke været muligt at gennemføre dette uden alle jer. Og vi har fået det fine resultat nu på 52.000 kroner. Vi vil nu fortsætte i hallen med dans, så skulle der være nogen derhjemme, som har lyst til at være med, er I velkommen. Mange tak alle sammen for den store støtte, vi har fået. Tak for jer. Thank you.